Dejlig er den købmandsbiks, her kan man få skvads og kiks, når de gyldne bobler blinker mellem røget sild og skinker. Ba-ba-di-da-da-da-jul, ba-ba-di-da-ba-di-da-jul. Ja, det er fordi, det er sådan, det... Nu synes jeg sådan, at jeg har det godt med, det sneer, og det er jo altid svært til julefrokost, Jakob. Jeg tænkte på, det med bordkort havde jeg tænkt på. I skulle, ved du, hvad en gul dame, hun hed til fornavn? Hvorfor det? Ja, hun skal da også med til vores julefrokost. Ved du, Nova, nu synes jeg altså lige, du strammer den, du gør. Hvis du bliver ved med at snakke om hende der, den gule der, ved du hvad, så ender du på Nødebo sindssygehospital. Nej. Og ved du hvad, desuden så har vi faktisk næsten ingen mad mere. Du har jo været snedt ind her i 3 uger. Vi er ved at løbe tør, du. Det skulle jo nøje gå, ligesom i vinteren 43. Hvordan gik det? Skidt, du. Skidt, du. Du ved, min far, han havde et brødudsalg inde i Sjælhuset, ikke? Og han havde næsten ingen varer at sælge derinde, så det var tit, jeg blev sendt over i parken med en slangedasker for lige at nakke en gråsbord, ikke? Når jeg så kom hjem med den, du, så var vi 8 børn og 2 voksne, der skulle dele den, du. Og min far, han skulle altid have brystet. I skulle nok have gjort det, I skulle have gemt noget til anden dagen, for der smager tit sådan noget bedst. Ja, det kan jo godt være. Jeg kan også huske, vi var så fattige, men så en dag, du, så gav min far mig en saltpastel, du. Nå. Ja, det gjorde han. Jeg kan huske lige så tydeligt, det var den dag, englænderne de bombede Sjælhuset, du. Ja. Så opløste jeg lige den i et glas vand, og så havde jeg bløbt til en hel måned. Lad os nu se, om vi kan finde noget. Jakob, det skal nok. Lad os nu se på menuen, så. Forretten, der skal vi have 4 kapers i egen lage. 4? Kan vi ikke lige tage en væk og lægge til side til den anden dag, fordi så er der nemlig et tal tilbage, der er nemmere at dividere med 3. Det ser vi på. Og så skal vi hertil, der skal vi drikke squash af libitum. Libitum. Kan vi for det? Libitum, hvad betyder det egentlig? Ja, det betyder, at du må drikke flasken nu. Ja. Og så hovedretten, den er her, der skal vi have en klat ketchup og en lille dåse cocktailpølser. Er du sikker? Jeg mener, der ikke vi har flere cocktailpølser. Fint. Ja. Der var der en dåse cocktailpølser i går. Ja, det tror jeg da bestemt. Det mener jeg da helt sikkert. Det, jeg synes, ved du hvad? Hvad har du lavet i nat? Ja, hvad? Ja, det var... Der var helt sikkert en dåse cocktailpølser i går, og nu er den væk. Ved du hvad, Finn? Siger du noget om, at du siger ligesom om, at jeg har taget dem? Nu skal du altså holde, du skal. Fra og med i dag, så indfører vi kontrolvejning. Hver morgen, når du står op af fryseren, så ved du, så skal du på vægt. Jamen, det er fordi, man kan da ikke bare, hvis man skal have, man kan da ikke bare spise ketchup alene, vel? Nå, kan man ikke bare spise ketchup? Her er der masser af ting i, du. Her er tomatpuré og vand og sukker og ægge, du. Og her står nede, at en klat, den svarer til 175 tomater, du. Jamen, jeg synes bare ikke, det er jo ikke det. Og der er masser af nummer i alt muligt. Det fylder jo det hele, du. Lige prøv at smage en gang. Det er ret koncentreret, hva'? Ja, du. Så kan du lige bruge fingeren. Du kan bare bruge fingeren, du, så leger det i pølser. Mmm, det kunne jeg måske. Er det i orden, hvis jeg leger den her, det er en ristet?